Her er Lise. Lise er klog, men hun har ikke noget job, og det er hun rigtig ked af. Derfor ringer hun til Michael fra Talentmatch. De aftaler, at de skal holde et møde. Lise fortæller, hvad hun gerne vil arbejde med. Og Michael ringer til Bob, der har en virksomhed. Bob har måske et job til Lise. De aftaler, at mødes. Mødet går godt. De aftaler, at hun skal være hos Bob i 13 uger. Bob synes, at Lise er rigtig god. Efter de 13 uger får Lise et job. Det er Lise rigtig glad for, og det er Bob også. Filmen er lavet af Mads Marius på 8 år.